Der er vist noget galt med lyden. Den skrætter rigtig meget. Alutamasi ullumikkut Hej alle sammen. tingasunngornermi I dag er tissinparatluisaapaane det onsdag 2. tusagassuartumik december, kassersortitsinissatsinnu hvor vi holder pressemøde, og velkommen til pressemødet, hvor jeg sammen Henrik L. Hansen er landslægen Henrik Jensen, hvor jeg vil sammen med ham angadassussanik suri ikilisitsinnissamut få suriniutinik være medvirket til at få nedbragt antallet af rejsende yderligere, og den hjælp, der kan tilbydes til dem, der skulle have rejst hen over julen og nytår. Så er der i dag trådt en ny bekendtgørelse i kraft for rejser i og til Grønland, hvor jeg kort vil gennemgå ændringerne, inden Henrik giver en status på situationen nu, og hvordan vi ser situationen med det indrejsende efter nytår. Herefter tager vi spørgsmål fra pressen. For det første, og som nævnt til foregående pressemøder, har vi kigget aktivt på at få nedbragt antallet af rejsende hen over julen og nytåret. Baseret ud fra de sundhedsfaglige anbefalinger, der er, og de prognoser, vi har set for potentiel smittespredning i samfundet. Der er mange, der allerede har benyttet sig af muligheden for at ændre deres billet uden omkostning. Til jer vi vil gerne sige tak. Ligesom vi gerne vil takke alle jer, der til dagligt fortsat følger vores råd og anbefalinger. Men antallet af rejsende er stadig meget højt, og længslen for at se familier og venner i julen trækker stadig kraftigt i mange af os. Det er måske derfor, at vi på trods af anbefalinger og tiltag stadig kan se en stigning i antallet af rejsende nu. Til alle jer, der har vi en klar besked. Lad være med at rejse. Vent med at få besøg. Da vi stadig ikke har set den ønskede nedgang i antallet af rejsende, så har vi pålagt Air Greenland følgende. Første, afgangene til og fra Danmark den 21. og 22. december afløses samt tilhørende indenrigsforbindelser. I stedet indsættes en atlantflyvning den 19. december, som man kan gøre brug af eller alternativt på eksisterende afgange den 18. og 20. december. For det andet, for at sikre, at julen afholdes i overensstemmelse med de gældende karantæneregler, så lukkes der nu også for indrejsende den 20. december. For det tredje, vi ved godt, at det giver nogle komplikationer, og derfor åbnes der op for fuld refundering af alle billetter fra i dag til og med 17. januar 2021. Den fjerde, virker disse tiltag fortsat ikke, kan vi være nødsaget til at sætte antalsbegrænsning på, som vi har set tidligere.
anbefalingerne og opfordringen hele verden over er, at man ikke foretager rejser. Benyt jer af muligheden for at ændre eller refundere jeres billet og udskyde jeres rejse. Vi glæder os alle til at mødes på kryds og tværs, men tiden er ikke nu. Der er enkelte, som vi hellere ser rejser hjem, end at det bliver i Danmark. Det er det mindreårige fra for eksempel efterskoler. Det er dog vigtigt, at familierne overholder karantænebestemmelserne. Nu vil jeg gå over til den nugældende, en bekendtgørelse, der sætter kraft fra i dag. Naalakkersuisut har netop vedtaget en ny bekendtgørelse for rejser i og til Grønland. Her er det ændringer, du skal være opmærksom på. Her blev der nævnt, at flere personer omfattes af bekendtgørelsen. Bekendtgørelsen udvides til også at omfatte andre personer end passagerer, der indrejser via en havn. Det betyder for eksempel, at en besætning også er omfattet af kravene i bekendtgørelsen. Hvis skibet inden for 14 dage før ankomst har anløbet udenlandsk havn, eller en havn i Danmark eller på Færøerne, eller der er kommet nye personer ombord fra disse steder. Krav om brug af ansigtsmaske eller visir er også medtaget i den nye bekendtgørelse også. Fremover skal indrejsende benytte mundbind eller visir i en række situationer, indtil man er testet negativt for covid-19 eller efter 14 dage. Det betyder ligesom der er ændret i definitionen af på et visir. Alt dette kan man læse mere om på nun.gl. Nu vil Henrik fortælle noget om coronasituationen her i Grønland. Ja, der er heldigvis fortsat ro på her i landet. Som bekendt har vi jo ikke nogen smittede. Vi har alle vores testsystemer op at køre. Men antallet af rejsende i den kommende tid er bekymrende. Det skal ses i lyset af, at alle rejsende jo nu kommer fra Danmark, og at smittespredningen i Danmark, den er stor, den er massiv, og alle forventer, at den vil stige yderligere hen mod jul og nytår. Vi kigger selvfølgelig på, hvor mange det er, der planlægger at komme hertil, hvor mange det er, der planlægger at rejse ud af landet. Inden jul vil der være på nuværende tidspunkt omkring 2.500, som planlægger at rejse ud af landet. Et noget mindre antal vil rejse ind før jul. Men samlet så er det op imod 4.000, som vil rejse til Danmark i denne periode omkring jul og nytår. Så kan man begynde at regne på, hvor mange af dem, der vil blive smittet, mens de er i Danmark. Det kan man ud fra, at vi nogenlunde ved, hvor længe folk bliver i Danmark, og ud fra, hvad smitterisikoen er i Danmark.
Og hvis man regner på det tal, så bliver det et stort tocifret tal, som vil blive smittet blandt de rejsende. Det vil være en meget stor udfordring for Grønland, hvis der kommer så mange tilbage, som er smittet. For vi ved godt, at vi ikke fanger dem alle sammen ved testningen før rejsen hertil. Og der er vi i den situation, at vi er betænkelige ved, om vi kan håndtere, at der kommer så mange smittede ind. Hvis der kommer så mange rejsende ind med den smittespredning, der er i Danmark. Det vil betyde en stor risiko for, at alt det, der er opnået det sidste år, det kan blive sat over styr. Og det er baggrunden for, at vi har sagt, jamen vi er nødt til at prøve at få alle med på, at antallet skal ned. Antallet af rejsende skal ned, for at vi ikke ender i en situation, vi ikke kan håndtere. Tak. Vi siger tak til Henrik. Så går vi over til spørgsmål fra journalisterne. Værsgo. Trine. Marie. Det vil sige, at det er kun december 24. det er gældende. Jeg har meget svært ved at høre. Og det skal forstås på den måde, at efter alle disse planlagte rejser skal annulleres, og dem, der skal rejse disse dage, skal flyttes til nogle andre dage, hvis det ikke vil ændre eller annullere deres egen billet. Og efter bekendtgørelsen er det fra 21. til 23. december, at rejserne bliver annulleret. Så vil jeg gerne høre, om der er stigning i antallet af rejsende, men så frem der ikke er ændringer af rejsende, og med hensyn til andre planer ved juletiden. I mit oplæg nævnte jeg, at antallet, for at reducere antallet af rejsende, har vi brugt andre metoder og muligheder. Men det er derfor, at vi har i samarbejde med Air Greenland fundet en anden mulighed for at give muligheden for at refundere billetten eller ændre billetten. Hvis ingen har flere spørgsmål, så er vi måske færdige for i dag. Merete har et spørgsmål. Nedbringe antallet af rejsende, at man dropper de to afgange den 18. og 20. og så indsætter et andet fly den 19. Altså betyder det ikke bare, at de så rejser på nogle andre dage, eller regner I med, at det rent faktisk betyder, at de så aflyser, fordi at dagene ikke passer dem, eller hvordan er tankerne bag det? Det vil have en betydning, således at det er en åbning for en mulighed for at kunne ændre billetten og eller refundere billetten. Og vi havde en klar budskab og sagde,
at man ikke skal rejse, lad være med at rejse, og derfor forventer vi, at disse lukkede dage vil der være mulighed for at rejse den 19. for eksempel, hvis man skal absolut rejse, og også for at kunne håndtere det retest, der skal til inden jul, og for at kunne holde sammen med bekendte eller familie. Måske har Henrik noget tilføje her? Nej, det er jo fuldstændig, som Anna siger, netop det, at hvis man skal nå at retestes inden det er rigtig jul, så bliver det nødt til at være på den måde, som er blevet sagt her. Så har Merete også endnu en spørgsmål. I giver mulighed for at kunne ændre billetten gennem Air Greenland. Men hvad skal der til, for man tager yderligere restriktioner? Udviklingen af antallet følger vi tæt på antallet, og vi er klar på at tage yderligere restriktioner, men lige nu, som det ser ud, er der ikke behov for det, men vi kan måske lige nævne desværre, at der er rigtig mange herboende og embedsfolk, der vil tage til Danmark og tage tilbage efter nytår, og det er disse folk, som vi er mest bekymret for. For hvis det er blevet smittet og tager tilbage til Grønland, kan der være nogle store smittespredninger. Så derfor stiller vi nogle indstillinger og krav til arbejdsgivere på det kraftigste. Ja, Merete. Det er lidt samme boldgade i forhold til, I skriver her i punkt 5, at I kan være nødsaget til at sætte antalsbegrænsning på. Hvornår regner I med at tjekke op på antallet og finde ud af, om der skal laves begrænsning på antal, og hvordan vil I prioritere folk til, hvem der så får lov at rejse, og hvem der ikke får lov at rejse? Jeg svarer lige på det, så vil jeg også bede Henrik om at uddybe det. Men vi kender jo godt, at det er meget svært at beslutte det, der giver balance, eller det, der giver mening. Hvis vi nu skulle have en yderligere restriktioner fra myndighederne, vil der også være yderligere konsekvenser for hele samfundet, og det vil vi helst undgå. Og derfor, det er kun derfor, at vi fraråder rejser på det kraftigste, så vi undgår at lave nogle egentlige restriktioner. Så vil jeg lige få Henrik til at uddybe med hensyn til metoden, hvordan vi har klaret disse beslutninger. Ja, som Anna også nævnte, så har vi meget fokus på dem, der rejser ud. Og det ligger jo i, at vi tror, at de vil udgøre langt den største smitterisiko. Det er dem, som rejser til Danmark før jul, opholder sig i julen og nytåret i Danmark, og derefter vender tilbage til Grønland. Den gruppe er dem, som vil helt klart give os de største udfordringer lige i begyndelsen af det nye år. Og det er derfor, fokus er meget på den gruppe, hvor vi appellerer meget til, at man genovervejer sine rejsemuligheder, og det har man så også mulighed for at gøre uden at have et økonomisk tab. Så
Hvor grænsen er, det kan man ikke sige noget om, fordi vi ved jo ikke, hvor meget vores system kan håndtere. Og det vil jo i høj grad også afhænge af, hvor galt det går i Danmark hen over julen. Men alle eksperter verden over er jo meget betænkelige ved den forestående jule- og nytårshøjtid. Fordi man kan med meget stor sikkerhed forudse, at det vil betyde massiv smittespredning. Men hvor galt det går i Danmark, ja, det er jo på nuværende tidspunkt ikke noget, vi kan sige med sikkerhed. Så har vi taget den sidste spørgsmål, så skal vi til at afslutte. Og jeg vil lige komme ind på, eller jeg vil lige præcisere til sidst, at dem, der er på karantæne, der allerede er ankommet, skal det altså følge kravene om mundbind. Det vil sige, at det er kun på det absolut nødvendige, at det tager på shopping eller indkøb. Og før har der været en krav for mundbind i lufthavnene, men nu er der altså tale om også inkluderet uden for lufthavnene. Og således ønsker jeg jer en god weekend og siger tak for alle lyttere og seere og journalisterne her. Så frem der er flere nyheder om corona, så giver vi lyd igen. Tak.